Derfor må du blive tjent med den flækkede lysbille. Det er ikke bare en insekt, det er en natursuperstjerne. Lad os dykke ned i dens 5 mest fantastiske fakta. Først, de flækkede lysbillene lyser i mørket for at tiltrække se-mat. Ja, de bruger lyset sit som et fiskesluk. For det andre, gløden deres er ikke bare pæn, det er en hemmelig kode for at skræmme bort fiender. For det tredje, disse lysbillene kan hænge op ned i timevis og vente på den perfekte snaksen. For det fjerde, silketrådene deres er mere klebrige end et edderkopnet. Og for det femte, babylysbiller kan også lyse ret fra det øjeblikket de bliver født. Så næste gang du ser et lille lys i skoven, kan du være vidne til et af naturens cooleste magiske tricks, takket være den utrolige flækkede lysbillen,